Og så har vi Niels Hjelte. Sidste kurs for tospandene, og vi har Lars Daugdegaard hernede. Han har nemlig trænet med Niels Hjelte her de sidste stykke tid, en gang om ugen. Har Niels kørt ned til Lars for at få noget undervisning. Men man kan roligt sige, at de danske kuske, der er VM, Mut, det gør en kæmpe stor indsats på øjeblikket. Tospanden, som skal til verdensmesterskaber her om en måneds tid, de kører også til undervisning. Der er en god arbejdstrav her ind til X. Første øvelse. Lige en lille smule uro her. Både ben og forpart, men okay. Og så fortsætter det samlet trav, øvelse 2. Og jo se, at altså indkørselsparen, der fik han 6,5 og 7 og 6, og sørme også en 5,5, det kan du ikke forstå. Og så har vi jo så 3, fri trav. Og så ned i samlet trav, en god overgang der. Måske lige voldsomt nok, eller det går i hvert fald lige en lille smule stå for. Og det er jo C4. Og så ligner den i en hånd, når man kommer over til F. Og så 15 meter ind. 10 meter ind. Ja, men det, vi er ved jo C4 lige nu. Det skal jeg ikke undskylde, Lise. Der er jo kun én ting, der er værre. Det er jo hvis mig selv, der laver fejl her. Og så holder man her. Og så op i arbejdstrav, og så er jo C5. Og der var en god overgang. Der kunne jeg se selv her bagfra. Og det er også en god ro over hesten, synes jeg. Og så øvelse 6 nu. Og arbejdstrav. Her på kortsiden. Og så øgetrav. Og så øvelse 8, ikke Lise? Og ned i samlet trav. 7. Og så 7. Ned i samlet trav. Og så øvelse 8. Det ligner den i en hånd, når kusken er på X nu. Ja, rigtigt. Og så er samlet trav. Og så en volte på 20 meter. Og nu brokker folk så lidt her, fordi at computeren er langsom, så det er kun ved øvelse 3 ved det program, vi kan se. Det er jo hamrende irriterende, når vi nu er. Og så to hænder må han bruge nu, lige så snart næsen, og så er det øvelse 9, og det er kun en halv volte på 20 meter. Og så er øvelse 10. Nej, så øvelsen fortsætter i arbejdstrav. Ja, nu. I 9'eren. Nå, 9'eren. Og så arbejdstrav, jeg skal godt igennem her. Nå ja, det er rigtigt, det samler trav i arbejdstraven her. Den samme. Yes. Og så op her, stadigvæk arbejdstrav. Og så parade. Og det er jo så 10. Og nu kan jeg se her på skærmen her, at det ser ud som om, at de holder langt fra V. Men det er fordi, jeg står lidt skråt bagved. Jeg står ikke lige direkte over for V. Og så øvelse 11, skråt igennem. I skridt, ja. Og det kunne godt være en lille smule mere energisk, og også lidt længere skridt. Og bliver det tørre med, at det har faktisk regnet en lille smule, ikke voldsomt, men sådan lige drøbet lidt her. Men nu er vi også ved de allersidste kuske. Jeg tror kun, der er to kuske tilbage. Og så er jo til 12, det er samlet trav, hvor der er en volte på 15 meter ind ved C.
Og en lille smule åben fortil. OK skridtlængde. Lidt mere, her kommer jeg, kunne man måske godt ønske over det. Men det er bedre at holde lidt ro over, og så er det nemlig rigtigt ikke øge tempoet. Ikke øge tempoet før nu skal det så være overgang til fri trav. Og det er jo så 13, var vi enige om det? Yes. Og det er helt herop til P. Og så overgang til samletrav nu. Ja, det er godt. Fedt. Og det er jo så 14, og det er så en halv volte kun. Ja, det var en rigtig god overgang, det er også sagt, jeg vil sige der. Og så er øvelse 15, og igen, fin overgang der. Ja, det er godt, Niels. Kom nu. Og så hold dem der. Hold dem nu. Ikke nogen takfejl. For satan. Ja, det er godt. Og så overgang igen. Ja, det var så måske lidt svært, i hvert fald set herfra, overgangen til arbejdstrav. Og hvad er vi i gang med nu, Lise? Det er øvelse 16. Og ja, det er arbejdstrav hele vejen ind der. Det er sådan den der slangegang, sådan lidt slangegang-agtig noget. Og så øvelse 17, det er paraden og stillestand og rykning. Sådan. Ej, det kan fandme ikke gøres meget bedre. Og vi er jo enige om, det er jo så 17, ikke også? Jo. Ikke klappe. Det var bare til publikum her. Og så 18. Og hvad får han? Hvad er det jo så 17 på regnen? 6,5 og 7 og 6,5. Det synes jeg godt, de kunne have givet lidt mere for. Og så er vi jo til 18 nu, eller hvad? Ja. 19. 19 nu, ja. Og så 20. Her er skot igen, skot ud i øvetrav. Og 19, og det er nemlig samletrav, en halvbolde samletrav. Og så arbejdstrav her, og så om til skridt, øvelse 21. Ja, det er fint. Og lige en skulder, hvis man er meget på nippen. Og igen lidt forsigtigt skridt. Og 20'eren, altså en fri trav, der fik han 6,5 og 6 og 6. Og så fik han en 4-tal. Hvorfor fik han det? Ja. Så vi nogen takfejl? Det gjorde vi da ikke. Gjorde vi det? Det undrer mig lidt. Der er skridten, og så op i samletrav nu. Og det er jo til 22, den sidste øvelse. Lise, hvornår er Lars, han skal køre i morgen? Og så øvrigt trager op i midtlinjen. Godt. Og så fortæller Lise mig, at Lars Dahl skal køre kl. 14.21, så der lægger vi en sidste video på fra dressuren her fra verdensmesterskaberne i morgen. Og så lørdag er der jo maraton, som vi selvfølgelig følger og lægger video op sådan lidt hele vejen undervejs. I skridten der fik han 5,5 og 6, og det gik 4 til. Og så har vi jo flag her, og derovre på den anden side også. Har vi også masser af flag. Thank you very much.